Jeg åbner en pakke fra Milky Way. Banker det på døren? Åbn døren. Det var på tide, at Haley hun skulle have nye termostøvler til børnehaven. Så jeg har bestilt nogle, så hun kan få nogle lidt store herhjemme og få de gamle ned i børnehaven. Så lad os åbne dem. Lige som man har haft de her termostøvler, fordi jeg bare synes, de er mega pæne. Petit by Sofie Snor. Til begge pigerne. Nå, en lille fin ind her. Sugar warning. Og hvor sødt. Så nu har jeg bestilt dem her. Sorte med glimmer til Haley. Så får hun den her i hjørnet. Er de ikke flotte? Så får hun de andre med ned i børnehaven. Ej, hvor er de smukke. Elsker dem. Elsker dem, elsker dem, elsker dem. Dem skal hun nok blive glad for. Og hvad er nu det? Ej, hvor er den sød. Skal vi se, hvad der er nede i? Der er en lille Haribo. Ej, hvor sødt. Nå. Hvor er den sød. Så det er egentlig bare det. Jeg har købt den i Milky Way. Smid mig ikke vel, Mik. Så nu er der nye termostøvler. Jeg har købt dem i størrelse 27 til Haley. Så de er bare super fine. Jamen tak fordi I så med. Det var de her lækre termostøvler, Haley hun fik. De er bare gode. Altså, vi bruger ikke rigtig termostøvler. Vi bruger vinterstøvler og rigtig sko, men det er super godt, hvis det regner. Eller hvis vi bare lige skal ud eller et eller andet, og så er de hurtigere til på. Så det er egentlig det, vi bruger termostøvler til. For det er ikke et godt fodtøj, hvis du spørger mig. Jeg har også børn, der har brug for særlig støtte, især Zoe. Det er det jo så til Haley, men Zoe har man til. Og det her, det er ikke et godt fodtøj. Så hvis du er forælder, det skal du ikke købe som vinterstøvler til dit barn. Det her, det er ikke nok støtte, hvis du både spørger mig som pædagog, og alt hvad jeg ved om børns fodstilling og sådan noget. Så er det her skabt i helvede. Men de er super praktiske og super gode. For eksempel til regnvejr, når det er koldt, fordi de er vandfatte, og så er de også varme. Og så de er bare nemme, hvis man bare lige skal ud og ind og lige hurtigt. Så er de gode. Men ikke til vandring en hel dag. Nej, husk det. Men tak fordi I så med. Husk at give mig et like og abonner også lige på kanalen. Vi ses næste gang. Hej hej.